Ja, velkommen her til en ganske vist overskyet eftermiddag, men på trods af det, en eftermiddag, hvor stemningen er helt i top her på et næsten udsolgt Aarhus Stadion. Men Peter, det er jo altså også en fantastisk start på sæsonen, som AGF har fået. Ja, det må man virkelig sige. Træner Erik Rasmussen havde jo i sin aktive karriere tilnavnet Tryllerik, og det er nærmest tryllerier, han har fået lavet i den traditionsrige Aarhus Klub. Og der fløjter dommer Claus Bo Larsen kampen i gang, og det er netop AGF, der med Peter Gravlund helt fremme straks sætter pres på gæsterne fra AB. Jeg tager altså lige trøjen af. Jeg har det faktisk sådan lidt mærkeligt svedet hele tiden. Føler mig utidig og utilpas. Kan nærmest ikke rigtig holde ud og være her i kommentatorboksen i dag. Peter, nu må du lige koncentrere dig om det, du er her for, nemlig at kommentere Superliga-opgøret mellem formstærke AGF og rivalerne fra AB. OB-chefe Kurt med Tjellen saksespark, der altså suser lige over en fuldstændig fejlplaceret Steffen Rasmussen. Nærmest brasilianske takter. Jeppe Kurt, der virkelig er trådt i karakter i denne sæson. Og så et langt udspark fra Steffen Rasmussen. Bolden hos Jakob Poulsen spiller på langs til Anders Kure. Nej, jeg er simpelthen nødt til at tage min t-shirt af. Den er fuldstændig gennemvæget af sved. Mine bukser klæber til min krop. Peter, hvad fanden er det, du har gang i? Vil du ikke være sød og tage dit tøj på igen? Jeg synes ærligt talt, at du er meget uprofessionel og ufokuseret. Jeg ved det, men jeg har det rigtig dårligt, som du ved, hænger hele mit liv i laser. En flot stikning for Peter Gravlund. Så er Jerry Lucena helt alene med Karim Sasser. Et træk til, og så skyder han. En fantastisk redning af Karim Sasser. Puha, nu tager jeg altså også bukserne af. Jeg kampsveder simpelthen. Jeg har været på så sindssyg en druktur hele weekenden. Det er som om alkoholen maser sig ud gennem mine porer. Peter, nu må du simpelthen styre dig. Jeg kan ikke længere holde dig ud, siden din kone skred, og det forstår man jo godt, hun gjorde. Søde Bente, som du behandlede så elendigt. Hvor jeg sveder, og nu er jeg også helt svimmel. Peter, nu er det for meget. Du sidder kun iført underbukser. Dan Thomasen med bolden frem mod Frederik Krabbe, så et skift til Michael Lump. Michael Lump frem til Lucena, takles af Thomas Enevoldsen. Nu tager jeg altså også underdrengene. Jeg kan ikke være i min egen krop for sved og svimmelhed. Ja, nu må du altså gå hjem, Peter. Enevoldsen til Thomas Gårdsø. Jeg har ikke længere noget hjem. Jeg hører ikke længere til nogen steder. Kan du ikke forstå det? Og så er det Rasmus Wirtz med en overraskende dribletur og finder Tjanko. Og hvor fanden er Peter? Peter, hvor fanden er du? Peter, for helvede altså. Peter har forladt boksen. Splitter ravne nøgen, løber han tværs over banen, og der bliver han slagtet og pacificeret af 3 hærdebrede oceanske kontrollører. Og der er Peter så båret ud. AGF'erne giver bolden hurtigt op. En smart indøvet kombination mellem Kasper Poulsen og Gravlund. Og så ud på fløjen til Jeremy White, der elegant løfter bolden helt frem til Gravlund igen. Og Gravlund tager et træk ud til højre, ud i siden, og så en fri, og så skyder. Mange mennesker har svært ved at holde humøret oppe i denne svære krisetid. Økonomiske problemer og uvished og manglende stabilitet i erhvervssektoren har gjort, at humøret generelt er dalet dramatisk det sidste halve år. Men det har Rytteriet besluttet sig for at gøre noget ved. Derfor har vi oprettet Rytteriets vittighedsservice. Det var patienten, der sagde til psykiateren, der er ingen, der lægger mærke til mig. Næste! De har lyttet til Rytteriets vittighedsservice. De har lyttet til Rytteriet på P2. Og husk, har de voldsomme og udholdelige smerter i lår og ansigt, så skal de søge læge med det vunds. Nej, hvor var det bare hyggeligt.